I har været så heldige, at I har vundet det her projekt, hvor I nu får stillet 10 mand, 10 biler, 2 ton værktøj til rådighed helt gratis i 2 dage. Ja. Hvad kan I bruge det til? Jamen, det er simpelthen så skønt. Det er startspark til hele projektet, at nu kan vi se, at nu er der noget, der rykker. De er allerede fuld gang i annekset med at få revet de gamle badetoiletter ned. Det gamle tag på udhuset, der var skvattet sammen, er revet ned. Jeg har lige været inde i den store sal og kan se, at de er fuld gang med at pille gulvtæppet af. Der var vi spændt på, hvad var der nede under det gulvtæppe. Og det giver også en idé om, jamen, hvad skal vi arbejde videre med, og hvad skal vi bruge materialer og penge og alt det der. Men også lokalbefolkningen og alle andre kan se, der sker noget nede på krogen. Bare alle de biler, der holder her nu, som du siger, 10 mand og biler, det pynter. Ja, man tænker jo, nu går de virkelig i gang derhen. Nu sker der noget på krogen, nu kan vi snart komme ned og få en bajer. Men hvis man simpelthen skal se det i den store sammenhæng, ja, i forhold til jeres mål om at lave den her kro om til hostel, ja, og åbne måske de første værelser i foråret 2018, altså hvor meget betyder det så det her, hvor langt når I det samlede? Altså, vi når rigtig langt, fordi det er jo annexet, som vi går i gang med, og det er det, vi vil have klar næste forår. Og i det, vi kan få lavet noget bad og toilet derovre, selvfølgelig skal der installation på, og det mangler vi endnu. Det mangler nogle penge til, så vi kan få sat noget vand og noget varme og så videre på. Vi har fået byggestrøm, så de kan bruge alle deres store, fine maskiner. Men det betyder afsindelig meget, at vi kan se, at her der er bad, her der er toilet. Der bliver lagt loft på de par værelser, hvor loftet ikke er for godt. Der er en væg derinde, der ikke er alt for køn. Den bliver også lavet. Det vil sige, groft sagt på værelserne derinde, skal vi male og tapetsere og have ordnet gulvet. Det kan vi godt selv klare. Så alt det der tunge og alt det der hårde, alt det, hvor der skal nogle mere eller mindre professionelle til, det er så hammerne godt, de kommer. Det bliver spændende at se, hvor langt I når. Vi er meget, meget spændt på, hvordan der ser ud morgen eftermiddag. Ja. I har valgt Korinth Kro som det projekt, der får glæde af gratis arbejdskraft af 10 håndværkere i 2 dage. Hvorfor? Det er nok mestendels, fordi det er et lidt sindssygt projekt, de har gang i her. Det er en kæmpestor bygning, de har kastet sig over. Købt den af Forborg Kommune for 1 krone, så vidt jeg kan forstå. De kan virkelig bruge noget hjælp. Og så synes jeg, at der ligger en rigtig fin plan bagved det her om at tage en tilbygning og gøre den anvendelig til overnatning og få noget økonomi i det. Gøre det til et sted, hvor det lokale samfund det ligesom kan afholde nogle møder og skabe et eller andet liv sådan lidt i, hvad man må kalde et randområde i Danmark. Det synes jeg, det er et super godt projekt at støtte så meget, som vi nu kan i de her 2 dage. Og nu siger du selv, det virker som et helt sindssygt projekt. Det har man også på fornemmelsen, når man sådan går rundt på de her 1.944 kvadratmeter, der er til rådighed. Men hvor langt kan I nå på sådan 2 dage? Hvad kan I nå? Jeg tror, at deres samlede budget det er på 10 millioner, så kan du selv prøve at regne ud, og det er måske endda lavt sat. Altså, vi kan lave en taget på en bygning, hvor der måske er nogle heste, der skal overnatte, når der kommer folk forbi, og vi kan bryde ned, så der er klar til noget opbygning af noget baderum med de værelser, der skal være. Vi kan måske lave lidt gipsarbejde, og så faktisk skulle vi også bryde et gulv ned i hovedbygningen herinde, i den store gildesal. Og der har vi været så heldige, at det viser sig, at der er et rigtig flot gulv ned under, som til Sydenland måske ikke har taget skade af det, men det er bare de spånplader, der har ligget ovenpå, der har fået vand. Så det er jo rigtig fint at få det lagt frem og ligesom få det foræret med et flot gammelt plankegulv. Så nu har du været her snart det meste af en arbejdsdag. Er det et realistisk mål at tro på, at Korinth Kro kan blive sat i stand igen? Altså, det ved jeg ikke. Det afhænger af nogle andre fondsansøgninger. Og hvis man kigger op, så tagprojektet er selvfølgelig ligesom det, der springer mest i øjnene, at man gerne vil have sikret, at det bliver tørt. Men altså, det handler også om nogle gange, at der er nogen, der ligesom tør at kaste sig ud i noget, og der er rigtig mange fondsansøgninger, som har det sådan, at de kun vil finansiere, hvis projektet er fuldt finansieret og alt muligt mærkeligt. Altså, vi er hoppet på her, og så må vi se, hvor langt de når. Det er i hvert fald sjovt at være med til. God arbejdslyst.
Tak skal du have. Ha, ha, ha.